Den igen. Gør den lige igen. Elsker du mig? Hvad fanden er der galt med din unge, Jette? Ja, jeg tror, hun har glædet sig. Ja. Du mærker. Angrib Peter! Angrib Peter! Nej, det er altså, det er sagt, da jeg kom derind, så er det sådan. Det er og et af de store. Han lugter. Han lugter. Så er der nogle Ja, sikkerhedsafstand på 25 meter. Så, gå du hen og sæt dig. Jeg vil se, hvor længe jeg kan stå og stige på kameraet uden at blinke. Det var unfair, det der. Har I fået den? Smager? Så blev hun glad. Jamen, det er god. Det her det er en 2 liter blandet bag. Ikke? Det er sådan noget cola lightshop med 0 kalorier og... Ja, der er en prop på. Ved du hvorfor der er det? Nej. Det er for at tage proppen af, og så gør det sådan der Nu er du ud over det hele. Cola med 0 kalorier. Meget vigtigt. Den plade proppen, det vil sige, at der er plantebaseret materiale i, som reducerer CO2-udslippet. Det var jo det, vi skulle. Vi skulle tage den Kan du sige farvel til alle dine seere?